penis. Nogen, der trænger til en penis. Jeg vil sådan en sød pige som dig. Du ligner en, der godt kunne trække til en penis. Og noget med en skubopper. Ja, ved jeg selvfølgelig ikke, om du er til en lille eller en stor penis. Har du lyst til at prøve en magnum? Hvis det er for meget gab over, så kan der også lige hive en lille mælkedreng frem. Penis! Nå, okay. Måske fra Jylland. Var der så ikke noget med at prøve en københavnerstang? Penis! Hello? Hello. You're a tourist? Yes. I can speak you English. Welcome to the Danish paradise of penis. I scream, you scream, we all scream, penis! You want penis or balls? If you want, I can roll the balls between the knots. You don't want, suit yourself. Penis! Penis! Eloisa, du ligner en, der godt kunne bruge en lille saftig fyr. Og noget med filur? Ja, smager vidunderligt. Eksploderer i munden. Jeg har også en raket med en lille overraskelse ude i spidsen. Ja, jeg ved godt, den kan være svær at styre sådan en penis der. Bum, så har man alt det klisterværk ud over det hele der. Jamen, som jeg plejer at sige, det har jo først været en god dag, når man har fået en ordentlig penis. Så. Godt nok blevet en slatten business.